Halløj og velkommen til. I dag der spiller jeg sammen med Bimse, hvor vi spiller det vi kalder No Chest Challenge. Så det vil sige, at vi må egentlig bare tage floor loot. Og hvis vi nakker folk, så er det eneste vi må tage for dem ud over. Altså det er de ting vi sådan samler op automatisk. Som skud og materialer og launch pads og traps og sådan nogle ting. Og så må vi også godt tage healing. Det samles ikke automatisk, men bare for at ja, vi kan få noget healing, så vi skal finde det på gulvet. Det kan godt være lidt svært, udover bandage, så de spawner ret tit, men udover det. Og så skal jeg også lige sige, som jeg altid gør, at når I køber noget inde i shoppen, inde i item shoppen, hvis der er et eller andet skin, eller en dans, eller et eller andet, I godt kunne tænke jer, så kan I bruge min kode ved at trykke support og creator, og så tryk skriv kønne, så står det her ved højre hjørne. Det skal være opmærksom på, at det er hver 14. dag, så resetter den her, og så skal I skrive en ny. Uanset om det er min eller det er en anden, så skal I huske at skrive en igen. Det er sådan, at i cirka 2 uger frem, ikke 2 uger, til og med den 22. der får man fire gange så meget for de her supporter creator. Det koster ikke ekstra, men det vil sige, før, altså hvis I ikke købte noget, så 5% af de penge, som de V-box havde kostet, det vil jeg få. Men i den her, indtil jeg ved den 22. der er det så 20% i stedet for. Det er noget, de tester. Så jeg klager dig ikke. Men ja, ud video. Et no skin med en karpe. En nok. Jeg har mange ting. Og traps og sådan noget må vi også godt tage fra dem, fordi det kan jo kun have været fra jorden af. En nok. Jeg synes, det er oppe ved mig. Fedt, nice. Ej, han har en lille pump. Ej. Ja, og ham der oppe havde skar og AK og I. må man købe dem? Det kan være, at de har købt det her. Det må man vel godt. Det er jo ikke kister. Ja, man kan købe den. Det er jo ikke kister. Nej, det må vi gerne. Og den rammer det da ikke mere. Og kan snakke nogle andre. Ja, kommer der er inde på tanken. Hvor er lige for mandine? Oh fuck. Okay, what? Okay, det var et træls tidspunkt for redeploy. Er han ovenpå eller nede eller? En nede mig. Han død. What? Okay, det var 200 IQ, det der. Jeg glæder det. Nej. Først og lige, bare lige for en kant. Bam bam. Ej. Han lavede en syngenade. Nå, ærgerlig marken ikke større, så kan man lige skrive kode kønne. Kode kønne. Og så som intro bare lige sådan, man lige zoomer ind på den. Det er så sjovt. Kan man ikke gøre det med bare bygninger? Det kan man godt. Ja. Ja. What? Han blev ikke trap? Jeg går frem den anden, der går han. Man står der med at snakke mig. Han har ikke opdaget mig. Jeg tager den anden vej ind. Jeg er over ved huset. Jeg er bandage, hvis jeg tager det. Hvad er der? Ja, spørgsmål. Han er laser 1HV. Hende tøsen i kattepigen. What? Hun er ramt. Hun er nok, kattepigen. Ja. Jamen. Der er nogen lige her ved siden af mig. Op på dem. Ham har jeg. Nej, han dør i storm. Mate! Bandaen er ved mig her. Fuck, der går. Kom igen. Han
gravid. Ja, jeg ramte ham også ud. Skal jeg nok. Kan jeg ikke. Jeg trappede ham. Nej, han overlevede. What the fuck? Fuck, ham den er lavet, ham den er lavet. Han ved jeg også. Oh fuck. Det er slet ikke set. Dang it. Vi kommer ind ud nu. Ja. Er han trap han eller noget? Nej. Nå, han tog dig gennem vinduet. Ah. Ja. Der er en lige her i midten af salt. Wow, broken. Hvad havde han ikke set mig da? Hans ven kommer. Han er laseret fuldstændig. Hold kæft, han blev laseret. Alana. Unlucky. What the, han løb herovre. Første han, det vil jeg sige også. Ja. Sikke bitch. Den er rød. Hvorfor? Ja. Okay. Fuck, hvor ringe. Ah, fuck. Nå. Det var lidt uheldigt. Jeg ramte ham for 85. Jeg fik ham herfra, man. Jeg ramte ham. Jeg har ikke mere massen det her. Nej, Galaxy. Det er mig. Fuck. Nice. Okay. Prøv til at hoppe. Ja, jeg ved ikke, hvad fanden der skete der, hvorfor jeg ikke kunne hoppe derop. Hvad var helvede. Kommer. Der er to op på huset. Ja, jeg siger. Jeg vil lige blive siddende der, ven. Tak. Ja, han sad meget stille. Rigtig længe. Jamen, det er kæmpe bot. Ja. Og lige reload min sniper. Det er du sniper i floor nu? Ja, så jeg landte på en heavy sniper. Det var bare det, der lige var. Se, det der siger, den er sindssygt jumping. Han hoppede lige dinget mig i luften, mand. Vent, hvad? Han skyder mig igennem. Væk. Hvordan fanden kan han det? Han hacker. Han jumpshotede mig. Hvordan fanden? Fucking god hacker skræl. I don't fucking care. Jeg skyder sig, hvordan han skyder mig. Der er to mere, okay. Fuck, han har selvfølgelig noget bedre end en grå tag. Han har en heavy pump! Okay, er dårlig. Fuck! Dem søger nu igen. Altså, Bimse. Ja, yeah, unlucky. Jeg er nok en helt nede i en hus. Fuck, han er fint.
Run. Ingen mates. Oh fuck! Jeg tror, jeg gik op. Det kom. Jeg dør her. Oh, nej, nej. Fuck, han har skjold. Fuck. Nå, vist. Han kommer nu. Øde så. Okay, han har skjold. Nem. Nej, det kan du ikke. Så du kigger op. Det er så virkelig set. Rigtig uheld. Er de ikke begge der med? Jo. Ramt, Pride-pop med ramt 100. Nej, der er BG, så vil jeg have det. Nok. Fucking grå tag. Nice. Ramt 100 skjold. Hvad kan lave? Flere. What the? Kom. Nice. Nice. Er den 90? Ja. Hej, har du. Nu rushte han som en væg. Han dør nu. Hvis han ikke glider, så gør han ja. Ej, han er kommet ud der. Ellers sidder han herinde i. Ikke også, hvad? Ja, det gør han. Jeg sidder fast i et træ. Åh, fuck. Hej, ven. Nej. Det er en switch, ja. Ush. Det gik jo meget godt. Det var jo da klart. Hvad er det, det skal bare?